Med at de bare kommer hjem i skole og bare er vildt sulten. Ja, det kender jeg godt. Men den tid er snart over, hvis du bare giver dit barn en 10 med i skole til boden. Hvad synes du så om boden her på skolen? Altså jeg synes den er virkelig fed, og ja, den smager også rigtig godt, og lige fra morgensang, så glæder man sig bare til at komme ned i den båd. Hvad synes du så som skoleleder af om boden? Jeg synes, det er en god idé, så længe der er nogle elever, der er interesseret i det og arbejder på det. Hvad går de her penge så til? Pengene går jo til elevernes uddannelsestur. Hvad synes du så om den her brod, vi har i skolen? Den er rigtig, rigtig god, sød, smager godt og det er billigt. Hvorfor vi pusse chips nu? Og man kan se, at eleverne her på skolen er rigtig glade for broden. Og det er lærerne også. Og mad, den er på kur.